Ja, sang nummer 7 kan jeg se, og det er jo jer med masken. Hvordan er det allerede nu at være ham med masken? Det er sjovt. Det er anderledes. Ja. Og hvorfor er det, vi har den maske på der? Det vil jeg godt lige svare på. Ja. Det er fordi, at for at sige det helt som det er, Markus her, han er jo babyface, hvis han lige tager den der af. Problemet har været i det tidligere i livet, det er, at folk ikke rigtig tager ham seriøst, men han er jo et musikalsk geni, hvis du spørger mig. Og så blev vi enige om, at hvis han fik den her maske på, så skulle man ikke forholde sig til, hvordan han ser ud, om han nu er pretty boy, eller hvad nu han er. Man skal bare forholde sig til musikken. Og så giver det bare et eller andet fedt også, altså. Det er sådan set derfor. Weird as fuck. Nu hedder sangen jo også Invincible. Kunne du også lægge noget i teksten måske, eller hvordan? Jamen altså, Invincible, det er fordi, at det er, vi mener vi jo selv. Vi kan vende det her, uden tvivl. Vi ved det, vi er Invincible. Ej, det er sådan lidt en superhelte sang. Det er en sang, der sådan beskriver, altså uanset hvad der bliver kastet på dig i livet, om det er nederlag for nederlag, eller kæreste sover, whatever, noget vi selv har oplevet, og så uanset hvad, så holder man ryggen ret og fortsætter ud i verden og oplever den. Det er egentlig det, den handler om. Hvorfor stiller man op i et dansk Melodi Grand Prix? Jamen altså, vi bliver ringet op, og så vurderer man jo situationen. Og så synes jeg, at det ville være fedt, når man fik et wildcard. Sådan, som jeg har forstået det, så er det gør hvad du vil-agtigt. Og så tænker jeg, fedt, nu kan jeg få lov til at være med sammen med de andre om at præge Dansk Melodi Grand Prix, som jeg mener har desværre haltet lidt efter. Men i år, så er vi altså med på, hvad der sker andre steder på planeten end lige Danmark. Så det synes jeg, det er derfor, vi er med, blandt andet. Og hvordan går I ind til konkurrencen? Det er jo en konkurrence, må vi indrømme. Der er nogen, der skal tabe, og nogen, der skal vinde. Har I tænkt over det faktum? Vi skal altså, bare have en fest. Vi skal have en fest. Altså, ja, for os, der betyder det ingenting, nej, om vi vinder eller vi taber. Der er fuldstændig ligegyldigt. Der er 10 gode numre. Der er 10 mega godt musik. Vi har en fest med 2 millioner mennesker. Vi er omringet af rå talent. Ja. Og nu har vi hørt en bid af hver sang, og så videre. Jeg synes, der er rigtig mange, der er rigtig stærke. Så for mig, der handler det bare om at have en god fest. Jeg vil hellere se det som en fest med 2 millioner seere, altså ja, så er det det. Og så prøver vi samtidig at lære dem at høre noget andet, end det de er vant til. Fordi vi laver også popdance-musik, som de andre gør. Men det vi prøver at gøre, det er, at vi prøver at gøre det med lidt mere kant og lidt mere stil, ja, end hvad vi kender poplyden for at være.